Camilla Rødøvel, Christina Petersen. Et sæt bliver det til i semifinalen. Hvorfor det? Jeg fik desværre allerede fra 2-3 stykker i første sæt her ud i hjertebanken, og jeg kunne ikke rigtig kontrollere det. Jeg har før lyttet lidt af det og været god til at få det væk igen under kampene, men jeg kunne ikke rigtig få det under kontrol i dag, og jeg tager det lidt som et tegn på, at min krop den viser mig noget, så jeg bliver nødt til at passe på den. Hvordan er det som makker at stå og se på det? Det er jo irriterende. Altså, vi vil jo gerne have spillet i morgen mod Marie og Line, men samtidig så bliver vi også nødt til at tænke på vores kroppe. Og vi skal ikke ind og gamble noget her for at se, om vi kunne tusse os igennem til finalen. Der kommer noget om et par uger efter igen, så vi bliver nødt til hele tiden at tænke på at være klar. Så det, altså, der er ikke så meget at gøre. Altså, det, sådan er det. Sådan er gamet. Og nu må vi bare se, hvad de unge de så kan stille op mod de andre i morgen. Det bliver også en sjov kamp for dem. Så sådan er det. Skaderne havler ned over de bedste danske badmintonspillere lige i øjeblikket. Er I bare lidt inde i en ond cirkel alle sammen, eller hvad? Jeg tror, det er... Ja, det kan man selvfølgelig godt sige, at det er. Der er mange af os, der er ramt, men altså, det har også været et rigtig hårdt program. Vi har været i Østen 2 gange på en måned, og det tager hårdt på kroppen. Og jeg tror, der er en del, der også har været ramt af lidt sygdom, så jeg tror da bare, at vi er i en lidt uheldig periode.